Velkommen til tredje udgave af Torsdagssalonen. Dejligt at se så mange. Det er en særlig dag for mig. Fordi min store med helt Morten Sabo, der har givet bevæget sig hele vejen fra Hundested og til Herfølge. Det er jeg virkelig helt glad for. Og musikken bagefter, vi skal simpelthen være vidne til en uropførelse, som er simpelthen fremelsket gennem lang tid til denne dag. Mikkel Lenz fra Michael's Rock, som sidder hernede, og Per Nolox herovre, som er vores, er både en rockstjerne, en legende og vores faste vidner. Det er vigtigt for os, at I bliver her begge to timer, folk er sikre på det, fordi nu har morgen på lov til at starte, det bliver langt vej hjem. Så er der, udtrækker vi nogle gevinster efter koncerten. Kun dem, der bliver. Og man kan vinde en signeret eksemplar og med hilsen fra Morten Sabo, hans eneste bog. Og man kan vinde to pladser til næste torsdagssalon her til. Men jeg vil ikke sige så meget mere, det er, jeg hedder Lars, og det er Susan, og vi er værter på det her, og... Men med de ord, og undskyld, yeah. Susan, jeg er ikke overlevet noget, så nej, nu bliver jeg, jeg er jo ikke sten der. Jeg har allerede talt med mange af jer. Ah, det er godt, det er godt. Så vil vi sådan set bare byde, og ja, det er fantastisk, at Do er med, jeg synes, det er konstellationen her med, at det er Do, Mortens hustru, som skal interviewe Morten på scenen. Han har spurgt, om jeg ville, men sådan noget, det kan jeg jo ikke. Men det her, det er jo tusind gange federe, så vi ikke bare give en kæmpe og varm hånd til Morten og Sten. Jeg har jo simpelthen fået lov til at få plakaten med hjem. Det er min betaling. Og en pose kattegrus. Og en pose kattegrus. Goddag. Og velkommen. Vi ved overhovedet ikke en skid om noget, men det finder vi ud af. Det finder vi ud af. Nu siger Lars, søde Lars, som har givet os den mest fantastiske velkomst her til Herfølge. Tak for det. Med smørbrød og vin og så godt selskab. Så vi kommer gerne tilbage til Herfølge. Nu sagde Lars, at jeg ville interviewe dig, Morten. Så giver det mig anledning til at sige, at det har vi prøvet før. Og jeg svor dengang, det gør jeg aldrig igen. Det var i Politikens Hus for mange år siden, efter en bogudgivelse, og nogen fik den fantastiske idé. Jeg kan simpelthen ikke huske, om det var mig, forlaget Morten, eller nogle andre kloge hoveder, at det, du er journalist, du skal da interviewe Morten, for du er den, der kender ham allerbedst i hele verden. Så du kan da stille de rigtige spørgsmål. Det synes jeg lød som en rigtig god idé, så jeg forberedte mig til tænderne. Jeg havde fuldstændig styr på det interview. Det skulle simpelthen bare blive interviewet, der endte alle forfatterinterviews. Og så satte vi os op på scenen. Og så jeg vil helst ikke høre mere. Det kan jeg godt forstå. Og så introducerede jeg Morten, og så sagde jeg ikke mere. Overhovedet. Før vi sagde tak for i aften. Og der svor jeg, det gør jeg. Jeg kan godt huske noget, jeg bryder mig ikke om at tænke tilbage på det. Det er ligesom, når man har haft konflikter med sin mor eller sin far eller sådan noget. Det er ind under gulvtæppet med det. Men det er det okay, at jeg siger undskyld? Du er med, fordi at, hun kan køre bil. Mere skal der ikke til. Og vi har kørt hele vejen, og det viste sig, at vi Hundested herned og havde hørt med langt. 104 km står der på rute på Krak. Og så viser det sig, at du tror, at den GPS, jeg slår, det er sådan problemet med, eller forholdet med mig og du altid er, det er, at du er meget mistidsfuld over for alt, hvad jeg foretager mig. Så hvis jeg er inde på en GPS og leder efter vej, så er hun sikker på, at det er den forkerte vej, vi kører. Og så overtager hun GPS'en midt i det hele, fordi den pludselig gik i sort. Men så viser det sig, at vi kommer ned på en egen, hvor du faktisk har kørt utrolig mange gange med nogle af dine heste. Ude på Skovly Ridecenter, hvis nogen kender det. Det er et fantastisk sted.
Du har heste. Og mænd, der er gift med kvinder, der har heste, har meget vanskeligt ved at tolerere de kvinder, de lever sammen med. Fordi hvis man skal have aftensmad, så må man regne med, at man får aftensmad omkring 10-11 om aftenen. Ikke? Hvis du er heldig. Hvis man er heldig. Jeg vil gerne introducere Do, fordi vi har ikke prøvet at optræde. Jo, det har vi så. Vi har egentlig ikke prøvet at optræde sammen før, på en ordentlig måde i hvert fald. Do er faktisk den bedste redaktør, jeg har haft. Og vi har lavet en del ting sammen. Blandt andet lavede vi for mange år siden, det var lige efter, at jeg havde skrevet den bog, der hedder Du som er i himlen, som handlede om, at jeg havde fået en blodprop og var taget til USA for at skrive om Hillary Clinton, og endte med at skrive en bog, der handlede om mig og mit forhold til min meget strenge, skrappe mor, som jo har det med den slags møder, at gøre deres børn til lige så strenge, skrappe personer, som de selv er, fordi ellers kan man ikke rigtig overleve. Og så har man miseren. Vi lavede så kort efter, at bogen var udkommet, nogle tv-udsendelser til DR2, som hed Udflugt mod døden, hvor vi faktisk var ude og finde ud af, hvad gør man, når man er ved at dø? Hvordan finder man ligkister? Hvordan i det hele taget forholder man sig til det hele? Og lige pludselig havde jeg fået penge til at lave den her tv-produktion, og der løb vi så hovedkuls ind i hinanden igen, Do og jeg, fordi Do er professionel tv-producer og tv-medarbejder for Nordisk Film osv. Og du synes, at ligegyldigt, hvad fanden jeg sagde om den film, som vi skulle lave, så var det helt hul i hovedet. Alt, hvad jeg foretog, var fuldstændig hul i hovedet. Men vi fik penge, og så rejste vi ud til det fjerne østen for at sidde og skrive nogle manuskripter sammen til de her tre. Er der nogen, der har set dem? De var faktisk ret gode. Do var skidegod. Vi fandt jo så ud af, at vi havde nogle roller der. Sådan lidt hårdkort kyniske roller. Når nu vi trænger ind i det her enormt følsomme område, som døden og at sige farvel til livet er. Vi rejste så til Østen for at skrive manuskripter, og der gik det også galt, ikke? Jo. Der gik det også galt. Hvad skete der? Jamen, jeg tror nok, at jeg kom til at sige, at vi bliver nødt til at skrive en lille bit smule manus, inden vi går i gang med 3 timers tv-optagelser. Det mente du ikke. Nej, manus, det bruger vi ikke. Vi starter op i øverste venstre hjørne, ligesom når du skriver, og så fortsætter vi bare. Ja. Men det blev jo indspillet, og det blev skide godt. Hvorfor gjorde du det? Hvorfor det blev skide godt? Ja. Jeg tror, fordi det var et emne, som brændte rigtig meget på. Især for mig. Ja. Brændte rigtig meget på. Hele emnet med, hvad sker der, når vi dør? Og skal vi ikke tale lidt mere om det? Fordi det er noget, vi alle sammen kommer ud for. Enten selv, formodentlig, muligvis. Men også for dem, vi kender, vores dem, vi er pårørende for. Ja. Så derfor synes jeg, det er et mega vigtigt emne. Ja. Derfor tror jeg, det bliver godt, fordi det er så vigtigt et emne. Ja. Om Do's evner til at være redaktør, vil jeg lige sige, at jeg havde jo været i New York og skrive hovedparten af bogen til Du som er i himlen. Og så Do var ude i Malaysia og filmatisere eller lave Robinson-produktion. Det kender jeg godt, Robinson, som Do var leder af. Så kom du hjem på en kort ferie, 3-4-5 dage, så læser hun manuskriptet, og så kigger hun på mig, og så siger jeg, hvad fanden skal jeg gøre? Du skal gøre det, så er bogen færdig, det bliver en skidegod bog, den kommer overhovedet ikke til at sælge, men den bliver skidegod. Og det var fuldstændig præcist, hvad du havde sagt. Jeg har aldrig haft en redaktør, der har sagt noget så præcist. En anden situation, hvor du var inde og pille ved noget af mit arbejde, det var, da jeg lavede en mailbog med Jørgen Let. Er der nogen af jer, der kender til den? Jeg vil ikke sige, hvad den hedder, fordi så udvandrer I alle sammen. Den hedder, det er derfor, de knæpper så meget i det her land. Og der var kommet en konflikt mellem mig og Jørgen Let. Jeg havde trådt ham på nogle ømme til, eller et eller andet. Vi skiftede til at
skrive en mail. Det var en mail på, hvor vi skiftede til at skrive til hinanden. Vi skrev om kvinder og alt muligt. Mellem himmel og jord, kunst, hvad fanden ved jeg. Og så var jeg trådt for langt om det i hans privatsfære. Og så lige pludselig kommer der ikke nogen mails fra Jørgen Leth. Der bliver helt stille. Og det er jo noget lort, fordi vi har fået en masse penge i forskud og sådan noget. Og så det var faktisk Do, der gik ind og reddede. Og Jørgen er jo en stor krukke. Ikke, det var ikke nemt. Jeg ved ikke engang, hvad du gjorde. Hvad gjorde du? Det ved jeg ikke. Jeg ædede ham med hårene. Ja, han skal, ham ret. Ja. Han skal æse med hårene. Det skal han sgu. Men nu synes jeg, du har... talt nok om dig. Ja. Ja, jeg har det bedst nede i stallen hos hestene. Og kører du så nu? Så nu kører jeg. Så fortsætter du. Ja. I øvrigt har mit samarbejde med Do resulteret i en roman. Der er helt stille, mand. Det er kræfter med, at de læser ikke bøger hernede. Bliver ved med at tale om mig? Det er, vi er kommet det forkerte sted. Hold da kæft. Jeg skrev en bog, der hedder Loppen i Due. Jeg spørger ikke om håndsoprækning. Det virker ikke. Men det er faktisk en af mine sjoveste bøger, hvor der er to figurer i på, og de hedder nøjagtigt det samme som du og jeg. Og hele historien, som er en slags krimi, udspiller sig på et hotel i New York, hvor vi havde boet sammen. Nemlig The Bowery, hvor en masse af Hollywoods filmstjerner bor, når de kommer til New York. Og det er faktisk en underkendt bog, og især er den underkendt på her følgeegnen, kan jeg mærke. Men jeg vil gerne reklamere for den, så I kan gå ned og låne den, fordi den er simpelthen skide sjov. Og som til vanlig skide dommerne god. Nå, nu kommer vi til min sidste bog, jeg ved ikke. Og det er vores, i øvrigt kan man måske afsløre, hvis, som en lille fun fact, at det er vores bryllupsbillede, som er omslaget. Ja, er det det? Ja. Er det, men det var kun af dig? Ja, ja. Men bruden er vel også hovedpersonen? Ja, det var meget svært at få det på, fordi jeg sloges med en af de der redaktører inde på Politikken om det skulle på. Det er fordi, de er jalouse, nogle typer der. Jeg har skrevet en ny bog. Jeg spørger ikke om, hvem der har læst den. Så den hedder, der var engang en familie, og den føjer sig ind i de bøger, personlige bøger, jeg har skrevet, som starter med en bog i 1996, som hedder Sidste tog, som handler om mit opgør og opbrud fra min familie i Skorsrode og Klampenborg, og hvad omkostninger der var ved det. Den blev siden så fulgt op af Du som er himlen, som blev, selvom Do mente, den ikke kom til at sælge en skid, som blev en stor bestseller. Og så kom der efter den en beskrivelse af mit forhold til min far, som var en berømt mand, som jeg heller ikke vil spørge, om nogen kender navnet på. Der er ikke noget. Nå. Som hed Peter, eller hvis far hed Peter Sabro, som alle, der er socialdemokrater her i hallen, vil vide, hvem er. Min storebror har samme navn, Peter Sabro, var en berømt folketingsmand, som var meget spektakulær i alt, hvad han gjorde, og som kæmpede en sag for unge misrygtede børn, især på landet, som han tog ud og hentede fra misrygtede familier og tog hjem i huset, hvor han ligesom overlod al aflusning og påklædning af børnene til den kvinde, han var gift med. Således er kvindens rolle endnu en gang, hvor den altid har været. Og han udgav faktisk dengang et lille blad, der hed, jeg kan sgu ikke huske, hvad det hed, Lille Paul eller sådan noget, hvor han offentligt erkender, at han har været en enormt ringe mand og en enormt ringe far for alle de her børn, og at han tildeler sin hustru al æren for det, han har opnået. Der står en statue af ham. Jeg går ud fra, at I alle sammen har været over og valgfartet til den og lagt blomster. Der står en statue af ham over ved Aarhus Havn, tror jeg det er. Og han fødte sig to børn, som sjovt nok, og det synes jeg skulle være meget interessant. Begge to blev en form for
humorister. Min far, som blev kaldt den gyldenblonde og optrådte især i radioen med noget, der hed Frikvarter med den gyldenblonde, hvor han sad og fyrede vittigheder af, som vi børn krummede til over og tænkte, hvor herre på lokumand, det er ikke lige vores form for humor. Men den var faktisk ret raffineret. Han havde lavet et mesterværk, som hed Fonetisk Tegnsætning, som I heller ikke ved, hvad er. Det var et, som Victor Borge plankede og rejste til USA med, og som faktisk var årsagen til hans gennembrud i USA, kan man sige. Men det var skrevet af min far, som så forsøgte at anlægge sag mod Borge, men den vandt han ikke. Den vandt Borge, så han kunne bare arbejde videre. Kan du huske, hvor jeg startede hen? Jeg sidder her og nyder, at jeg ikke skal stille dig spørgsmål. Det er lang tid siden. Jeg er sendt helt tilbage til den gang, hvor jeg skulle interviewe dig inde i politikken. Men det behøver jeg ikke noget som helst. Jeg kan bare sidde og nyde. Hvad sagde du? Undskyld. Men i hvert fald er det et opgør med nogle dele af en familie, som både var offentlig og ikke var offentlig. Og hele, man kan sige, at hvis jeg siger, at sidste tog starter den. Du som er i himlen fortsætter historien. Fadervor er den tredje bog, og så kommer denne her. Der var engang en familie, hvor jeg ligesom samler konflikterne i et, og diskuterer med mig selv, hvad fanden var egentlig meningen, unge mand? Hvad skulle du til? Hvad skulle du til for de der enormt hårde opgør, du havde med din familie? Var det nødvendigt? Det er som om, at den skrift, jeg har været igennem, for ligesom at rakke ned på alt, hvad der havde med min familie at gøre, har vendt sig imod mig selv, eller hvad man skal sige, har vendt sig imod om at ligesom gjorde, at jeg nu reflekterer mere over, var det i virkeligheden nødvendigt. Og det tror jeg har noget at gøre med, at man skriver sig fri af de der konflikter. Ja. Det er skide fedt med sådan nogle pauser, kan jeg godt lide. Folk sidder og tænker, hvad fanden snakker manden om? Kommer der mere? Det er jo ikke sikkert. Tænk, hvis man bare sidder helt stille, ligesom dig, så sker der ikke en skid. Den her bog handler om mig, kan man sige. Det gør de andre jo sådan set også. Men jeg synes, at den handler meget om os alle sammen, fordi den er skrevet på en måde, hvor det ligesom er en generel person, der taler. Og den her generelle person, han hedder så mig. Og jeg vil sige, jeg kan se her, hvad den handler om. Det står her på bagsiden, det læste jeg lige inden jeg kom ned. Jeg kan sgu ikke altid huske, hvad mine ting handler om. Der er folk, der kommer op til mig og siger, ej, den der scene med din mor i den der bog. Så tænker jeg, hvad fanden, var der en mor i den bog? Jeg kan overhovedet ikke huske det, men nu kan jeg se, hvad den her handler om. Der står her på bagsiden, er der noget, Morten Sabro frygter mere end døden? Er det at ende sine dage på et plejehjem som sin far og storebror, der begge sad indespærret i årevis som groteske figurer, klippet ud af djævelens scrapbog. Og det er jo nok det, der sætter det hele i gang. Det, der sætter det i gang, er med en storebror Peter, som boede i Paris med en fransk kvinde, bliver transporteret til Danmark, fordi han har en meget kraftig afart af en Parkinsons sygdom, som hedder kortikobasal degeneration. Det er sådan en, der forkrøbler hans krop først og siden hans hjerne, så han sidder og ender sit liv på et plejecenter i Sjælsø, på et værelse, hvor han sidder foran en stor tv-skærm og glor ind i den, fra han vågner om morgenen til han går i seng om aftenen og ser TV2 hele tiden. Og det er jo ikke et liv. Og så handler det om, at min frygt for at ende i nogenlunde samme situation, fordi min far sådan set også endte i en næsten tilsvarende situation, at den her mand med den store, flotte karriere, han havde haft, endte på et psykiatrisk plejehjem i Slagelse, hvor han sad nogenlunde ligesom min bror, og blev tæret op af enten var det Alzheimer eller demens. Så jeg går ind i det der stof og skriver lidt om min egen frygt, og om mit forhold til de her mennesker, og især om mit forhold til døden, og hvad det vil sige at være pårørende. Som jeg tror, vi snakker lidt om det på vej ned. Jeg vil gerne lige læse et afsnit, inden jeg spørger dig.
fordi der er et afsnit i bogen. Den er i øvrigt ret underholdende. Den er overhovedet ikke deprimerende. Jeg ved ikke, hvad fanden der foregår. Den er skidesjov. Er det sjov, ikke? Jeg er enig med, at den er kraftet med sjov. Du må gerne sige det højt. Ja, det er meget underholdende. Ja, det er meget underholdende. Ja, dejlig morbid. Og enig med tragikomisk, fordi det kan jo være svært at sidde og tale lige så skide alvorligt om de ting, som jeg lige har gjort nu. Men der er jo altså også en del alvor i den, og den handler om en mand, der bliver trukket ind i sin brors liv, på en måde, han ikke har været trukket ind i det før. At lige pludselig står jeg der og skal stå model til, hvad er det, jeg kan gøre her, og hvorfor er jeg her overhovedet? Er jeg her på grund af dårlig samvittighed, eller fordi jeg vil ham det godt? Hvad fanden vil jeg? Elsker jeg ham, som man får at vide, at man skal elske sin næste, eller er det fuldstændig umuligt for mig at elske den person, der har forvandlet sig til en grøntsag? Så jeg bliver lige pludselig kastet ind. Jeg får en telefonopringning fra min brors datter, som ringer og siger, Morten, jeg har desværre ikke tid til at følge Peter i dag, men han skal ind og hjerneskannes på neurologisk afdeling på Bispebjerg Hospital. Kan du klare det? Og det vil jeg sige, under normale omstændigheder vil jeg sige, ej, kraftedme, nej, jeg kan sgu ikke klare det. Det er ikke lige mig, det her. Kan du ikke finde en anden? Men hun rammer altså et punkt i mig, som, hvor der lever en eller anden form for samvittighed, så jeg tager ud med min bror til hjerneskanning for at passe på ham, indtil han bliver overtaget af noget privat hjemkørsel. Og jeg kommer ud der og ser ham sidde og vente, og det er jo helvede på jord, fordi det er et forhold, hvor følelserne ikke kan få frit spil, og hvor man egentlig ikke kan være noget for hinanden, som man burde være. Og så er det, at han er lagt i et venterum, fordi at han skal scannes, og problemet er, at oppe på plejehjemmet har de glemt, at han skulle faste de her 6 timer inden scanningen. Så jeg går frem og tilbage, restløst på gulvet, hvor lang tid er det tilbage, hvor lang tid er det tilbage. Hold kæft, mand, jeg overgår ikke det. Og så går jeg op i caféen og køber en smoothie, en dejlig blåbær-smoothie, og så går jeg ned igen, og det er kraftigt med, jeg kan ikke holde ud. Nu går jeg lige ind og sidder ved siden af min bror Peter. Så sætter jeg mig ved siden af ham, så kommer der sådan en hånd ud efter smoothien. Og så tænker jeg, nå ja, det er da klart. Du skal sgu da have noget smoothie, mand. Det er en mere lorte situation, du befinder dig i. Her er en dejlig smoothie med blåbærsmag og masser af sukker i. Ned med den, du. Og han... Og jeg sidder ved siden af ham og siger, er det godt, Peter? Ja, det er rigtig godt. Og jeg ved, at hvis jeg spørger, om han vil have en til, så vil han have en til. Eller hvis jeg spørger, om han vil have 10 til, så vil han have 10 til. Og skal jeg gå op og købe en til? Han svarer jo ikke, men jeg går op for at købe en til. På vejen op i trappen til kantinen, så standser jeg som ramt af lynet og tænker, hold da kæft, mand. Han skulle faste. Hvad har du nu gjort, mand? Hvad skal jeg gøre? Hvad fanden i helvede skal jeg gøre? Hvis jeg siger det til dem, der skal scanne ham, så skal vi vente 6 timer til. Hvis du skal vente 6 timer til herude i dødens forgård, så bliver du simpelthen sindssyg, mand. Det kan du ikke klare. Hvad fanden skal jeg gøre? Det, jeg skal gøre, som jeg altid gør, når jeg er på skideren, det er, at jeg ringer til Do. Do må kunne løse det her problem. Hvad fanden gør jeg, Do? Og hvad er jeg, siger Do, at jeg skal gøre? Hun siger, at du skal absolut sige det til lægerne. Det bliver du nødt til. Bliver nødt til at sige det til lægerne. Jamen Do, så skal jeg vente herude 6 timer til. Eller muligvis kommer vi slet ikke til. Og så skal jeg tilbage igen i morgen. Jeg kan ikke holde tanken ud om at skulle herud en gang til. Du skal sige det til lægerne, Morten. Og så ringer jeg af, og så siger jeg, jamen jeg siger det til lægerne, det skal jeg nok. Og jeg går rundt i en vildt desperat, fortvivlet situationer til, hvad fanden sker der, hvis han kommer ind i scanneren, eksploderer han, kommer der smoothie over hele scannerapparatet, hvad, hjælp,
har jeg slået min egen bror ihjel med en smoothie. Jeg bliver nødt til, hvad fanden skal jeg gøre? Jeg bliver nødt til at sige det til lægerne. Så går der de der halvanden time til, og så er hans første fastetid udstået. Og så siger de, ja, nu kører vi ham ind, nu skal han ind og scannes. Fint nok, det er fint. God fornøjelse, Peter, og have det godt derinde. Og så går jeg op i kafeteriet og tænker om lidt lyder alarmklokkerne over hele hospitalet. Manden eksploderede af smoothie. Og det der er med på åen. Det er fandme sjov. Og kæft, mand, nå, whatever. Men det er ikke alt, der er sjovt. Meget af det handler jo også om, hvordan forholder man sig som pårørende eller familiemedlem til en person, hvor ens følelser er pisse kompliceret, men hvor alt muligt andet, såsom næstekærlighed, træder ind og udfordrer en og siger, hvad fanden er du for et menneske? Og det menneske, jeg var, at jeg kom, det der drev mig ned til ham, det var simpelthen dårlig samvittighed. Hvis nogen af jer kender det sikkert, hvis I har været i en tilsvarende situation. Og når man så var kommet derned og for ligesom at forlette sin samvittighed, så sad man og egentlig bare foran en tv-skærm, der spillede non-stop, og tænkte, hvordan fanden kommer jeg herud fra i en fart? Og i det dilemma kørte jeg, cyklede det frem og tilbage i mig, og det var pissehamrende irriterende, og egentlig et uløseligt problem. Jeg vil gerne læse noget om. Fordi jeg synes jo, altså, og så kom ned på det. Er der nogen af jer, der kender Sjælsø plejehjem? Og det er dejligt, at nogen rør. Ja. Ja, jeg lugter stadig af tobak. Det er dejligt. Det er det tætteste, vi kommer på at ryge. Nu kommer der noget fra den alvorlige afdeling. Det er heldigvis ikke så langt. Min bror blev kvalt i sin mad. På Sjælsø Plejecenter den 1. oktober 2020. De satte bakken med mad foran ham, så gik de. Da de var gået, sneg døden sig derind. Han skulle aldrig have været der. Peter Sabro på plejehjem. 1 år og 3 måneder. Han skulle være omkommet i en togulykke som sin bedstefar. En bilulykke, en skiulykke, skudt i et jalousidrama, kørte ud over en afgrund. Jeg skulle have skudt ham, eller skubbet ham ud fra Møns Klint. Stopfodrede ham med morfinpiller og sprut. Kaldte bare aktiv dødshjælp. Det hedder også kærlighed. Men nej, det er forbudt. Det er den institutionaliserede død ikke. Det er den mest brutale død, der findes. Og der er ikke nogen, der protesterer. For hvis de gør, peger pilen på dem. Jamen, vi forhindrer jer ikke i at tage jeres elskede hjem. Hvis det er det, I ønsker, så er I velkomne. Er det det, I ønsker? Man ser dem for sig, de pårørende. Det blev de i det øjeblik, de fik pladsen på plejehjemmet til deres elskede. Pårørende, ikke længere elskede. Ligesom deres elskede blev til noget andet, i samme sekund, han eller hun blev anbragt på plejehjemmet, blev de det også. Det er i det øjeblik, du anbringer din far, din mor, din elskede på et plejehjem, at din far, din mor, din elskede, holder op med at være det. De bliver umenneskeliggjort. Det er dig, der umenneskeliggør dem, og i det, du gør det, bliver du også umenneskeliggjort. Hvad taler du om? Vi gør det så godt, vi kan. Vi har fundet det her plejehjem. Det er et godt plejehjem. Vi vidste ikke, at man skaffede sig af med patienterne ved at lade dem blive kvalt i deres mad. Og hvad med dig, der ikke har nogen skrubler ved at anklage os andre? Hvad har du gjort? Du har trods alt kendt ham længere, end vi har. Hvorfor flyttede du ham ikke hjem til dig? Hvor er bevares? Men det er jo sådan, det er.
Hvis der er nogen, altså det er jo så, der kommer lige noget her. Det gik sgu meget godt med at læse op, bare. Det gik skide godt. Det handler om svigt. Det vil Gud, der gør. Sviget, når du anbringer din elskede på plejehjemmet. Sviget over for ham eller hende. Sviget over for dig selv. Du bliver en anden. Resten af din tid med din elskede er du en anden. Du er ikke længere den elskede. Du er den besøgende, der kun kommer en gang imellem. Du er den besøgende, der går igen og efterlader den, du engang elskede, alene. Du er den besøgende, der heldigvis eller uheldigvis ikke er til stede i det afgørende øjeblik, det øjeblik, hvor døden river og rusker i sjælen for at få den ud af din tidligere elskedes krop. Du er ikke til stede, fordi du hader at komme der, og fordi du lige så snart du er kommet, tumler med en undskyldning for at slippe væk i en fart. Puh, det er altså også sjovt. Men hvad gør man? Hvad fanden gør man? Er der nogen af jer, der har sådan nogle erfaringer? Ja, lidt. Ja. Ja. Ja, det er rådt. Jeg besøger hende tit, altså hun er faktisk sovefri, fordi jeg er blevet jordkær, så det hører hun til. Det er fordi, at jeg elsker at synge, og hun er god til at synge. Ja. Og det der er utroligt med, det er jo kendt. Altså hun kan jo sidde og synge, Kim og jeg har altid været venner. Og teksten? Teksten, ja. Det hele, ja, okay. Hun sidder og citerer Christian Lester, digte og så videre. Men hun er helt læst, altså. Ja. Jeg kunne ikke godt være en barndomsveninde, eller have sammen i barnbarn med, så siger hun, har du taget en kone med hende? Ja. Så det er helt, men det der med at synge. Sidst jeg var nede, så var jeg dernede her et andet time, og den eneste rigtig sætning, hun sagde, det var, jeg sad på min tid og sagde, hvis mor, jeg ikke skal synge. Så da jeg kom ind, så sagde hun så, det gør jeg også, og det er jeg også god til. Altså, det er jo... Ja. Det er så også opløsende eller sådan noget. Og en halv time med sang, hvis man er der 2 timer, det er sådan, så ligesom kan... Men det har en eller anden idé, altså jeg har en eller anden følelse af, at jeg kommer, fordi hun ved jo ikke, hvor jeg ude på WC, kan hun ikke huske, at jeg lige sidde derinde. Nej, okay. Så det er jo også sådan en slags selvtid, der er rigtig, ja. Det lyder lidt som... altså den situation, jeg havde med min bror, at man kan jo ikke sige fra. Det har man ikke som vildhed til. Mit problem var, nu ved jeg ikke med dig og din mor, men mit problem var jo, at jeg ikke anede, om min bror var glad for, at jeg kom. Der kom der ikke nogen meldinger om overhovedet. Det kunne man så tænke sig, jamen, det kan godt være, at der inde bag den der skal af en gården sag sidder et menneske, som synes, det er super fedt, du sidder og ser fjernsyn med ham. Jeg aner det ikke. Men hvor tit kommer du der hos din mor? Ja. Har du lyst til at komme? Og det er fordi, det er min dårlige tilvillighed til at gøre det. Ja. Men hun kan ikke huske, hvornår jeg er der. Nej. Hun kan dog ikke tænke mig. Det er fandme en mærkelig junge. Men altså, det er jo ligesom, hvis man for mange år siden har været lærer med nogle helt handicappede, så ser man også, hvad fanden laver jeg her, altså. Så er man nødt til at sige, at den tid, man laver noget, som den ene i 19, så er den tid gået godt. Og det tænker jeg også, at i stedet for, at man sidder og bliver i væggen, altså i sin stol, ja. Så målet, for nu kommer man også til at grine af noget, jeg siger. Nå, okay. Altså, så der er en slags respons. Ja. Ja. Det synes jeg, det må fandme håbe. Ja. Ja,
heldigvis også rigtig mange gode oplevelser for os, der har arbejdet på plejehjemmet. Ja, hvad for nogen? Blandt andet, at de er glade indimellem. Det ser I ikke, der kommer som pårørende. Det ser I ikke altid. Nej, de pårørende ser vel det modsatte, kan jeg sige. Samme tider. Næsten forestille mig. Kommer an på, om de er sure, når de kommer. Ja. Men de som plejepersonale oplever mange gode ting og mange sjove ting. Okay. Så vil jeg bare lige på. Lad være med at være bange for at få jeres pårørende på pleje. For der er også gode ting. Gode ting. Så må det være et godt pleje, om du har været på. Jeg har været på mange her, som min far. Ja. Og så selv haft en ældre mor. Okay. Og hun var glad, når jeg kom. Og stod og vinkede, når jeg gik igen. Ja. Og jeg fik lov at passe hende, da hun blev. Ja. Der findes rigtig mange gode pleje. Kan du anbefale lidt? Ja, det kan jeg. Ja, okay. Så bare flyt der til. Ja, fordi der hvor jeg kom, der hvor min bror sad, det, jeg ved sgu ikke, om jeg kan kalde det et godt plejehjem. Men det var i hvert fald meget yde. Og det var meget svært at finde noget personale. Og så kunne man godt finde beboerne. De sad alle sammen inden foran et fjernsyn i en fællesstue. Og det var sgu ikke for fedt. Men altså, jeg må prøve at lade mig indspærre en på en prøvetid og se. Ja. Det er lige mig. Det er lige mig. Ja, og synge med dem. Jeg kan overhovedet ikke synge. Ikke alt det uhyggelige. Skærer det uhyggelige ud. Jeg synes, det er rigtig dejligt, at der er reaktioner fra publikum. Dialog, det bliver altid meget mere interessant. Måske er det nu, vi skal forklare, hvorfor jeg overhovedet sidder her. Ja. Udover, at jeg skal køre. Men der kunne jeg dybest set bare sidde derude og vente. Ja, det er nu, du skal forklare, hvorfor du egentlig sidder. Skal jeg forklare, hvorfor jeg er her? På det ikke ondt. Pårørende er jo lidt et tema. Både i den fremragende roman, Morten senest har skrevet, men også i vores liv på det seneste. Morten er ikke helt den han har været. Og det er hårdt som pårørende. Det er også hårdt for den, som ikke er helt den, man har været. Så derfor sidder jeg her. For lige at være et lille bitte støttehjul på den cykel, der er Morten Sabro. Kan man sige det på nogen måde? Cykel? Ja, du er lidt... Ja, eller hvad du er. Ja, okay, ja. Ja. Men begrebet pårørende er jo, vi er jo alle sammen pårørende. I løbet af vores liv er vi pårørende på alle mulige måder, og har pårørende på alle mulige måder. Til sygdom, til død, det slipper vi ikke udenom. Morten var pårørende til mig for nogle år siden, hvor jeg brækkede nakken, og så brækkede jeg psyken, og blev indlagt. Og så var Morten pludselig pårørende til et meget, meget skrøbeligt væsen. Og det var rigtig, rigtig svært for Morten. Det kan jeg godt forstå. Og så på et tidspunkt, hvor at det har været rigtig, rigtig hårdt i rigtig lang tid for os begge to, så siger Morten i et meget forståeligt sådan udbrud af magtesløshed, tænker jeg, det har været at sige. Det er virkelig svært at være pårørende til en psykisk syg. Eller noget den stil, til en syg. Og så svarer jeg ham, ja, men det er fandme også svært at være pårørende til en rask. Det vender begge veje. Og det er bare et virkelig interessant tema, synes vi begge to. Og nu hvor Morten har brug for
en støtte til sådan nogle optrædener her, så stiller jeg selvfølgelig op for at bare være her i virkeligheden. Så hvis der er nogen, der undrer sig over, hvorfor jeg bare sidder her og egentlig ikke rigtig bidrager med så meget, så er det, fordi jeg er bare lige den der lille hånd. Jeg er lige den der pårørende, som gør, at det kan være måske lidt nemmere at gennemføre det, man kunne engang, men ikke måske har så nemt ved at gøre i dag. Var det okay sagt? Super. Ja. Super. Bare det handler om mig, så er jeg glad. Men jeg husker jo det der, fordi det er sgu meget interessant. Især husker jeg jo selvfølgelig den lange, lange periode med dig, hvor du havde svære psykiske problemer, som en situation, hvor at jeg selv kom så meget på skiderne. Jeg troede, det var mig, der skulle indlægges om ikke så længe. Og en af grundene til det er, at vi bor jo oppe mere isoleret, end I gør her i Herfølge. Vi bor oppe i Hundested. På en gård, hvor du har sine 7 heste. Og jeg kan huske Dos sygdom der, hvor jeg sad spærret ene, faktisk som den eneste medvider. Og det er jo noget af det der helvede, der er ved familier og med psykiske patienter og sådan noget. Det er, at de taler sgu ikke rigtig sammen. Familier lukker røven i, fordi alle familier vil jo helst have, at det er en dejlig familie. Og det er en familie, der får solskin på, og det er lys hele vejen igennem, og hvor er vi glade alle sammen. Så jeg sad jo meget alene, i hvert fald i forhold til Do og Dos familie, og også i forhold til min egen familie og dem, jeg kendte. Så sad jeg alene med en viden om at holde kæft. Do har det virkelig af røven til, og den eneste, der ved noget som helst om det her, det er mig. Og det synes jeg var benhammerne hårdt, og der var ufattelig mange situationer. Der må man jo ligesom søge tilgivelse i sig selv og i en forståelse af, hvad mennesket indeholder og rummer. Der er jo utrolig mange situationer, hvor det bare er fuldstændig motherfucking ubærligt at stå i den rolle. Og deroppe i Hundested vil jeg sige, at situationen er lige lovlig slem, fordi om vinteren, der er ikke et skide værtshus eller noget som helst. Du kan være bekendt og sætte dine fødder på, som du kunne sætte dig ned og drikke en bajer og snakke med gutterne. Så jeg ved ikke, hvor mange gange jeg kørte ned på havnen og sad i bilen og kværnede smøger og rom i en flaske, jeg havde med. Så det var romflasken og smøgerne, jeg talte med om noget, der var vildt ubærligt. Og jeg tror, at vi har ligesom fået en idé om, at vi gerne vil snakke om de her ting, fordi det der med, at man ikke snakker om den, det er jo fuldstændig ulideligt at gå rundt og bære på sådan noget alene. Jeg siger det som en first mover, hedder det first mover. Og nu har du så fået en mere eller mindre svækket mand på sin, så nu er rollen ligesom skiftet om. Er det det, der hedder karma? Nå, men er der nogen, der har kommet med nogle fede spørgsmål nu? Folk er meget, meget... Det blev jeg bange for. Ja, for helvede. Det er jo klart. Især fordi der var nogle fingre, der begyndte at dalle rundt. Ikke? Så jeg blev skide bange. Ja, hold kæft, mand, jeg blev bange. Altså bare alene forestilling om, det er godt, at du synes, at plejehjem er fede. Men du sidder med, altså at sidde der på et værelsespad inden 24 timer i døgnet og ikke komme ud og se TV2. Det er nok det værste, det der med TV2. Så heller noget andet, ikke? Men jeg blev simpelthen hundeangst for at have noget, der mindede om det. Og så gik jeg ud, faktisk jeg ringede ud til der, hvor min bror havde været på Bispebjerg Neurologisk Afdeling, fordi de tager sig af de der afarter af Parkinson. Og så jeg vil fandme gerne ud til en test. Og så gik jeg ud til sådan en test, og så talte jeg med en overlæge, og så sagde overlægen, hvad tror du så? Jeg tror ikke noget, jeg ved bare, at jeg har Parkinson. Men jeg håber for guds skyld i himlen ikke, at det er den samme Parkinsons sygdom, min bror havde.
Og det var der meget, meget, meget lille risiko for, at det var. Og det er jeg fuldstændig overbevist om, at det ikke var, ikke er den samme, som han havde. Så på den, men ja, hvad tror du så resultatet af din testen blev? Så det blev det der, fordi det kan jeg se på mine fingre, og der sidder i en stol og læser, og lige pludselig begynder der nogle fingre at køre deres eget friløb, som om de er med i en eller anden OL for fingre. Skide irriterende. Så jeg vidste godt, at der var noget, eller der var begyndt noget. Den store krise, det forløb, jeg synes selvfølgelig, at der er en anden sygdom, der gerne vil med, nemlig det der dårlige hjerte, jeg render rundt med, som ikke får det bedre, jo, men kun får det dårligere. Og nu skal vi synge en begravelsesymne. Men så, jeg tror faktisk, vi har talt om det før. Altså, hvis vi orker, vil vi gerne skrive sådan en bog sammen. Ikke? Det vil vi gerne. Fordi det er skide interessant, det der med de pårørende. Hvad gør man? Altså, jeg kan ikke sige så meget andet end, det ved du jo alt om. Jeg er jo sådan en type, der helst vil holde min kæft om hvad som helst. Om sygdomme og min egen sygdom og rende mig i røven. Det gider jeg ikke beklage mig over. Men du har ligesom sagt det stik modsatte, at hun gerne vil have at vide, hvordan det går hele tiden, eller meget. Det er det at vide, ikke? Jo, man kan ikke gætte, altså som pårørende igen. Man kan ikke gætte sig frem. Man bliver nødt til at vide det, også selvom det gør ondt. Og det tror jeg, at den, der døjer, den, der har lidelsen, vil gerne skåne de pårørende. Og gøre det lidt bedre, og det går fint, og der er ikke noget der, og du skal ikke bekymre dig. Men det tror jeg ikke er vejen frem. Jeg tror, det er vigtigt, at man får det at vide fuldstændig som det er. Jo, men der kommer jo nogle ting ind, altså det vil jeg sige for mit eget vedkommende. Der kommer også nogle ting ind i, altså Morten, vil du være sådan en mand, der sidder og beklager dig over de sygdomme, du har? Vil du ikke heller være en mand, der ikke gør det? Eller i det mindste tager det på en anden måde? Eller jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal sige. Men altså, det er jo skidesvært at åbne op for en taleform, man aldrig har haft i hele sit liv som mand. Som mand? Ja, der tror jeg også, du har fat i noget. Jeg tror, det er nemmere for kvinder at åbne op, end det er for mænd. Men uanset hvad, så når man er tæt på hinanden, så ved man jo godt, hvad der er på spil. Man kan jo godt mærke, jeg kan jo godt mærke, når du har en dårlig dag. Og selvom du siger, det går fint, ingen problemer her, jeg skal nok, fordi du gerne vil passe på mig, så ved jeg udmærket godt, at der er noget, der ikke er helt på toppen. Og så begynder der ligesom lige så stille at være sådan et lille skuespil. Jeg har det fint. Nå, men så tror vi på det. Og Nej, jeg tror på, at vi skal sige det lige ud, også selvom det gør ondt. Og så kan vi grine og være galgenhumoristiske og øve begravelsesalmer og alt muligt. Men ærlighed, tror jeg bare, er sindssygt vigtigt. Ja. Og så er det jo helt rigtigt med de der mænd. Der er jo mange mænd, der taler frit for leverne. Altså. For eksempel inden vi kom ind her, hvor vi sad og pæk smørbrød. Gratis. Dejlig, dejlig smørbrød, det her følge biblioteksforening, eller hvad stedet hedder. Og en øl. Der sad vi der med to mænd, der snakkede på en måde, som var enormt anderledes end mænd, vi havde snakket om for 20 år siden. Det tror jeg, eller håber, at det også er en generationsting. Din generation er ikke sindssygt god til at tale om ting. Nej. Men jeg kan se, at der sidder nogle mænd her foran, som... Jeg synes også, der er det der med at tale for meget om det. Altså, der er også, men det er sikkert noget, mænd har. Det er også noget med, vil du tabe din egen selvanseelse ved at plapre for meget ud om alt dit, om dit enormt lange følelsesliv. Og, det er kompliceret. Ja, men på den måde kommer du også, du risikerer i hvert fald, at...
undervurdere din partner. For jeg kan jo godt mærke præcis, hvordan du har det. Så kan man så sige, okay, så behøver du ikke at sige det, hvis jeg ikke kan mærke det. Men, ikke? Jo, jeg har det skide godt. Ja. Mærker du det på anden vis, end du er med din altså, hvordan føles det så? Det føles sådan, at meget stive muskler ned over ryggen. Altså, jeg kan ikke gå ret langt før, at det gør pisse ondt. Ikke? Og så Do, hun kommer hele tiden hen og tager fat og retter mig op. Og du ved, man kan godt rette sig op. Det er pisse svært at gå, når man har sådan noget. Fordi du falder hele tiden forover, og du får hele tiden ryggen med. Så jeg kan jo ikke gå rundt med Do på den måde, at hun hele tiden retter mig op, fordi hun er nede hos sin heste. Det var en anklage. Der er flere ting. Nu skulle jeg blandt andet... Altså i denne her fabelagtige gevinst, der er, hvis I bliver siddende og hører musikken, der kan I vinde en bog. Og den har jeg signeret. Og der kan man se på den håndskrift, jeg har der, at der er en mand, der holdt op med at skrive ordentligt. Det er sådan noget små fugleklatter hen over papiret. Og en mand, der sidder og tænker, rend mig i røven, mand. Det gider jeg ikke skrive mere her. Det er jo af helvede til. Fordi det er jo ligesom at kigge på et spejl. Ja, ja, det må jo også gøre ordentligt. Ja, det er pisseirriterende. Og så er der det der med, at de kæmper med... Jeg får rigtig meget hjertemedicin. Så kæmper de med at skyde noget Parkinson-medicin ind. Og det er gået rigtig, rigtig lortet. Fordi at... Hvor er det dejligt at sidde foran så mange mennesker og tale om sygdommen. Nyd det, Morten. Nyd ja, det skal vi gøre noget mere. Det handler jo om dig, er det ikke det, der er det? Jo. Men den medicin, jeg får i forvejen, har sænket mit blodtryk så meget, at det må virkelig ikke blive lavere. Og det er der en risiko for, at det der Parkinson lever på dagen, eller jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Jeg skal have noget dopamin. Så hvis du har noget dopamin, så kører det gerne. Så du ved, det er lidt kompliceret med to ting. Ja. Men vi har det godt. Det er fandme vigtigt. Nå, skal vi videre i teksten, eller... Er tiden gået? Er der nogen, der vil bidrage med mere? Jeg synes, det er enormt fedt, der er nogen, der... Ja. Kan vi godt lide det? Ja. Fordi de er skrevet ude fra Danmark? Altså på grund af stederne, de er skrevet? Ja. Altså jeg vil svare for så vidt tv-programmerne i hvert fald. Nej. Det havde ikke noget med sagen at gøre overhovedet. Det var et emne, vi, især jeg, brændte for. Mm. Men skriveriet, det må du svare for. Jamen, jeg synes, det er et meget sjovt spørgsmål, som jeg egentlig ikke har tænkt på før nu. Altså, du får jo et andet skriverum, når du er ude, om det er Thailand eller i New York. Ja, altså, det er jo et andet rum. Ja, det gør jeg i den grad. Og det der rum, jeg fik, altså, da jeg skrev Du som er i himlen, der havde jeg jo haft en blodprop. Efter en reception på Gyldendal. Og efterårs var reception. Og så var det, at vi var gået i gang med de der optagelser til tv ude i Fjernøsten, og skrev manuskripter, som jeg jo ikke skrev, og som du havde mig for ikke at skrive. Eller havde mig, gjorde du ikke, det var, men synes jeg var et hul i jorden. Et uvidende hul i jorden.
Og så var det, at mens vi var derude, kom der en mail fra en redaktør på Politikens Forlag, en tidligere journalistkollega, jeg havde, som havde været chefredaktør på Information, Per Knudsen, som skriver en mail ud til mig om, at han vil gerne have et møde med mig, fordi han har noget, han rigtig gerne vil diskutere, en opgave. Og så skriver jeg tilbage til ham, hvis vi skal, og det skulle gerne være på onsdag. Og så hvis det bliver på onsdag, så skal vi kraftedeme sidde for inden af et meget, meget langt bord, for jeg er ude på Born, i Born jo. Men kan du ikke lige lette og sige, hvad handler det om? Jo, så lettede han, og så skrev han, at han ville gerne have den ultimative biografi om Hillary Clinton. For det var der, hvor hun var ved at rydde igennem som præsidentkandidat. Og så skulle jeg for et vist beløb rejse til New York og gå i gang med den her bog, så jeg skulle søge alt op omkring hende og komme så tæt på hende som overhovedet muligt. Og enhver journalist ved, at komme tæt på en demokratisk kandidat i valgperioden er fuldstændig umuligt. Men jeg tog det over alligevel, fordi jeg kan skide godt lide at rejse ud for andre folks penge. Ja, det var virkelig en kæmpe fornøjelse. Og da jeg så kommer det over, så begynder jeg at researche på den der Hillary Clinton-bog, og ved, at det er dødt kød, blandt andet fordi en af de to Watergate-journalister, jeg tror det var Carl Bernstein, var ved at skrive en mobbedreng af en biografi om Hillary, som ville udkomme i Danmark og blive oversat ret hurtigt. Så jeg havde ikke en chance. Og så er det, jeg går rundt i gaderne derovre i New York alene, og så begynder den der blodprop, jeg har haft, at dæmre lidt i hovedet på mig, og jeg begynder at tage sedler med ud, fordi hvis nu jeg falder om lidt på gaden, så er det meget rart, at de kan ringe hjem til Do og sige, din mand er død, men hvad skal vi nu? Hvor skal vi gøre af ham, eller hvad fanden de sådan nogen skriver? Så sidder jeg der i et rum, og så lige pludselig en nat, hvor jeg ligger alene og ikke kan sove, så bryder den der historie med forholdet mellem mig og min mor og hendes utrolig hårde dødskamp, hvor hun var alene med mig i et hus langt der ude på landet. Den bryder igennem, og så er jeg under et monsterpres i forhold til mit forlag, fordi jeg har fået ret mange penge for at skrive den her Hillary Clinton-bog. Så nu bliver jeg jo nødt til at skrive tilbage til dem, at den der bog om Hillary Clinton, den får I ikke, men I får en af min mor. Så jeg sidder der, jeg kan godt love dig, jeg følte mig virkelig presset op i en krog. Og så tænker jeg, der er edderhakme ikke andet at gøre, end at skrive på livet løs. Og ligesom sende så mange sider som overhovedet muligt ind til forlaget, så de kan se, hvad det er, jeg er i gang med. Så kan det være, at de tilgiver mig, eller også kalder de mig hjem og siger, så er det afsted hjem til København i en helvedes fart. Og de sider er jo så, som du skrevet under helt andre omstændigheder, i en by, der emmer af liv, og som har en helt anden energi, end nogen anden by næsten på kloden. Og det er rigtigt, at den energi, der kom ud af den situation, gjorde bogen til en bedre bog. Det var et langt svar på et kort spørgsmål. Det var noget undskyld. Det er rigtigt, det gjorde den. Og så blev bogen jo først rigtig god, da Do ligesom havde læst den igennem og sagt, det der skal ændres, det der skal ændres, og det der skal ændres, og så videre. Ja, det var et langt svar. Skal jeg finde noget, I kan læse, men skal du snakke med publikum nu? Skal jeg snakke med publikum? Jeg vil rigtig gerne sige, nu sad vi op og fik gratis smørbrød og vin og øl før. Og så hørte vi lidt om det musik, der kommer til at være her bagefter. Og jeg synes, man skal blive, for det lyder sindssygt spændende, vil jeg bare lige sige. Ja, men virkelig, ja. Det var vigtigt for mig lige at sige. We'll be right back.
Har du fundet dit sted? Jeg har fundet et sted, så hvor jeg ligesom også kan finde en anden tone. Altså min bror og jeg, som jo er vokset op i en kendt mands hjem, dengang var man meget mere kendt, fordi der kun var én tv-kanal, og min far var med i blandt andet noget, der hed Fodbold og Fakta, så er man berømt. Nu er der jo 1000 tv-kanaler, så er man mindre berømt, eller i hvert fald lige så berømt som alle de andre. Men han vi voksede op i sådan et hjem der, og jeg egentlig tror, at det smittede af på os på den måde, at vi ville rigtig gerne selv være store stjerner. Ikke i Danmark, men i Hollywood og sådan nogle andre områder. Altså det der danske, det var for småt. Vi ville gerne være verdensberømte. Og min bror var på et tidspunkt, havde han et stort mode- og reklamefotografi-studie inde i København, som kørte på skinner, og han tjente styrtende med penge. Og jeg kommer ind til ham og siger, Peter, jeg har simpelthen brug for dig. Jeg har fået et interview med Ingmar Bergman. Nu ved jeg ikke, om der er nogen hernede her følge, der ved, hvem Ingmar Bergman er. Det er en svensk ishockeyspiller. Og min bror vidste i hvert fald ikke rigtig noget om Ingmar Bergman. Men jeg havde set alle hans film, og fuldstændig besat af de der film, jeg havde set. Og så jeg ringede i månedsvis for at komme i kontakt med ham. Og en eller anden dag var der, jeg løftede han røret over på den ø, hvor han boede i Sverige, som hed Fårø. Og så indvilligede han i at få lavet et interview, fordi han skulle opsætte Misantropen, en forestilling på Det Kongelige med Gita Nørby i hovedrollen. Og så vil jeg have Peter med som fotograf. Så jeg går ind til Peter på hans reklamebureau og siger, Peter, vi skal simpelthen til Stockholm og interviewe Ingmar Bergman. Og jeg kan bare se på hans ansigt, at jeg kunne lige så godt have tilbudt ham en rådden banan. Det ragede ham en skid. Og så når vi har lavet Bergman-sager, så tager vi over og interviewer Jane Fonda i Norge. Så sagde han, Jane Fonda, okay. Så kørte vi. Han kørte med 40 feber mod Stockholm. Han havde 40 feber hele vejen derop. Og så kommer vi over på kontoret, og så sidder vi der. Og nu er tiden kommet til Bergman. Goddag, goddag, sagde han, da vi ankom. Dag, sagde min bror. Jeg kunne se det på hans ansigt. Er der virkelig penge i den mand, tænkte han. Der skete noget med mig. Jeg forvandlede mig til en dækkende lammehale, ude af stand til at se den scene, jeg burde have set og beskrevet, hvis ikke jeg havde været så skide nervøs. Det hele var regnet op lige foran snuden på mig. Min eksplosive, feberklagede bror, den verdensberømte, gravalvorlige instruktør og den hypernervøse og næsegås beundrende danske journalist. En cocktail, der kunne være blevet til et stykke eksplosiv journalistik. Men nej, blind på alle øjne satte jeg mig på bedetæppet foran Bergman og stillede ham alenlange, dybt kedsommelige spørgsmål, som han besvarede, som om han stod på en prædikestol. Ind til lynet slog ned. Bag min ryg havde min bror opstillet 4 paraplyer med flashlamper, og nu trykkede han på udløseren midt i et af mine selvmordsriske spørgsmål, og pow, sagde det. Kontoret så ud, som om det havde fået flere tusind volt igennem sig. Det samme havde Bergman. Han lignede et selvlysende udråbstegn. Han kunne ikke se i det meste af minut. Der var så meget kraft i de 4 flashlamper, at jeg havde kunne se Bergmans skelet, hvis ikke jeg var så travlt optaget af mig selv. Hvad faren var det, sagde Bergman. Det var lys, sagde min bror. Kan du ikke holde op med det, sagde Bergman. Jo, det kunne han da godt, men ikke ret længe. Og så kom det tilbage. Pow! Det var et under, der ikke gik ild i noget. Bergman for eksempel. Det ville have været et skub, hvis der var gået ild i ham, og jeg skulle styrte ud og finde en brændslukker og fyre skum af mod den brændende mand, mens min bror dokumenterede det hele. Max blodder skov og mok. Ild i Ingmar Bergman. Read all about it. Men der var ikke meget Marx Brothers over Bergman. Nu får det foran, Thomas Lytter, sagde han. Slytter, sagde min bror. Jeg har kørt hele natten med 40 feber for at komme op. Jeg kan godt pakke sammen og køre hjem igen. Det kan jeg sagtens. Men det har jeg ikke tænkt mig. Jeg har tænkt mig at gøre mit arbejde ordentligt. Fronterne var trukket op.
Der skulle en specialuddannet toptrænet mægler til at forlige de to parter. Vi fortsatte interviewet. Langsomt genfandt Bergman den rolige, messende tone. Så slog lynet ned igen. Pow! Og igen. Pow! Nu er det nok. Der er fotografier af mig i jeres arkiver i Danmark. Jeg tolererer ikke det her. Det er ikke et museumsblad, vi arbejder for, sagde Peter. Det er den internationale presse. Det er New York Times. De har også arkiver, sagde Bergman. Det er muligt, men jeg er ikke arkivfotograf. Pow, sagde det. Pow. Var der mere af dine skide svensker? Og hvad med dig, Morten? Synes du også, jeg skal stanse? Og hvis du synes det, hvad helvede skulle jeg så med herop for? Jeg vil skide på dig og din lille svenske instruktør. Er der overhovedet nogen, der ser hans film, udover psykologer og neurotikere, og så dig? Jeg har 40 feber. 40. Jeg står her på kanten af en akut indlæggelse og fotograferer, og det bliver jeg ved med, indtil jeg er færdig. Han fyrede flaskelamper af, som var med en blitzkrig. Indtil Bergman skød op fra sofaen som en raket, der havde tænkt sig at gå i kredsløb omkring jorden. Slut! Det er slut! Min bror pakkede sit fotoudstyr sammen. Han satte sig i en stol og slog ud af vinduet. Sur. Skidehamrende sur. Jeg prøvede at glatte ud. Men hvordan glatter man to så store og lodrette egoer ud? Gud fader, en selvoptaget støder, sagde Peter, da vi kom ud i lyset og vinterkulden. Og så er det ordentligt købet rigtigt. Han var en særlig mand, din bror. Han var en særlig mand. Skal vi ikke stoppe? Mens julelejen er god. Ja, og sådan en dejlig, en god stemning. Og det er sgu en god historie, det er der. Det er anden gang, jeg græder over den. Vi kan nok give en stor varm hånd til både Morten og også Bode. Jeg hedder Per Bull Arch. Det er ungarsk og betyder tømmer. Nå, der kan man bare se. Nu kunne jeg ikke høre, hvad Lars sagde, men vi har fået en bestillingsopgave, som hedder Krautrock, som er fra en stilart, tyskerne opfandt i starten af 70'erne, der er navnet, som er, som Lars dyrker meget, repetitiv musik. Så velkommen til Drømmeverden. Vi starter med æggehovedet her, der taler til os. Classroom, or in old language, a couple thousand years ago, disciples, those who are trying to prepare themselves for entry into the evolutionary level above human, synonymous with the kingdom of God, the kingdom of heaven. We're going to talk to you about the most urgent thing that is on our mind, and what we suspect is the most urgent thing on the minds of those who will connect with us. We'll title this tape, Planet Earth About to be Recycled. Your only chance to evacuate is to leave with us. Planet Earth about to be recycled. Your only chance to survive or evacuate is to leave with us. Now, that's a pretty major statement, pretty bold in terms of religion. Intelligent human beings should realize that everything has been
Ja, som I godt kan fornemme, så bør man jo ryge noget sjov tobak og sidde i 20 minutter og svæve hen, og vi skulle have haft noget psykedelisk lys til at dryppe ned fra loftet, men det må blive næste gang. Ja, skal vi bare kaste os ud i den næste, eller skal jeg ævle lidt? Du er med på den værste. Vi starter sangen op her, og så læser jeg et digt op, som Susan har skrevet på tavlen herovre. Jeg ved nul og en skid om det, men det lyder meget fedt. Det er en Janina Katz, som har skrevet det på polsk. Og det relaterer lidt til det, Morten talte om. Så, lad os se, om I æder den. Jeg tager et ansigt ud af min mosgroede hukommelse. Fra en nærliggende kirke tilkalder Angulus klokken morgen. Jeg på landet. Drøm har luft, sommerduft. Ungdom slæber sig efter mig som en herreløs hund. Og så kommer fra spejlets hjørne alderdom, alderdom. Ikke at jeg er bange for den gamle, men altså, det lyder meget godt, ikke? Thank you.
I kan... Jeg havde taget en kirke med i dagens anledning. Så. Men ja, det er et eksperiment, som den her slags musik jo skal være. Jeg ved ikke, kender musik er ikke alt, men for mig er det meget. Men er der nogen af jer, der har hørt om et band, der hedder Kraftwerk? Et tysk elektronisk band. Og vi har en vinder, og der er ingen præmier. Hvis nu bliver I helt vildt inspireret af at høre på os, så gå hjem på det der berømte YouTube, og så opsøg nogle af deres koncerter, skriv Kraftwerk 1972. Så skal I se noget fantastisk. Det er før de begynder at spille på synthesizer og alt det der blip bop bop og robotmusik og alt det de har lavet. Der er de simpelthen et gedigent downright syrerockband med langt hår og det mest vidunderlige publikum. Giver det selv den oplevelse at gå ind og se det på et eller andet tysk universitet. Godt. Så min nye ven Mikkel Lenz, han har bare sprøjtet, ja, giv ham en hånd. Han er jo aftens ægte rockstjerne. Ah, I kender det fantastiske popband, der hedder Michael Learns to Rock. Now I said it, there's the man. Ja, hallo. Jeg er ikke en skuespiller, og jeg er heller ikke en stjerne, som Mikkel ikke synger, men spiller. Men han har sprøjtet alle de her tracks ud, han er ustoppelig. Nu kommer der en ny track, som han har kaldt Denk 6. Nå, du har en anden rækkefølge end mig. Nice combination. Nå, ja, men skidevær med det. Det er ellers en god historie. Nu tager vi Snake 6. Eller det var bare Snake, ikke 6 altid. Okay. Den kan jeg ikke sige noget klogt om. Den hedder bare Snake. Så her kommer den. We'll be right back.
Nå, hvad er der nu på din liste, Mikkel? Snake sex. Nå, nu er det lavet om til snake sex. Før hed den dænke sex. Dænke sex. Som ifølge Mikkel er et... nu, jo, jeg har da listen af okulte begreber. Og dænke sex er lidt af et billede af, hvad var det, du sagde, sådan... En seksuel tilstand, hvor man bliver grebet af en anden åndelig... Det er en junglesygdom. Det er en Dænke er en junglesygdom. Av, min arm. Ja, ja. Nå, det kender vi. Okay. Jeg kender det så ikke, men vi står her og fantaserer lidt om, hvordan det så er at have sex på det. Altså dengang jeg gjorde sådan noget, ikke? Tag den væk. Ja. Thank you.
Ja, det er meget passende med EKG-apparat i baggrunden. Feel the pulse. Vi tager lige Mickey Mouse ud af billedet. Jeg var i Struer sidste sommer, op på de gamle BO-fabrikker. Og der fandt jeg den her dejlige kasse. Nu vil jeg gerne løfte op og vise den, men det er faktisk en BO. Hallo? Hva? Men det er en tonegenerator. Og jeg skal ikke spilde jeres tid med at forklare, hvad det er. Men nu skal I få lov at høre. Så slukker vi for hjertemonitoren her, ikke? Ja, der var også lidt regnvejr, men altså... Det er stemning alt sammen.
Så er nu tiden gået. Vi bliver sparket ud. Nå. Jo, vi mangler... Vi tager lige en jazzet version. Okay, lige en jazzet version, og så trækker vi noget præmier. Og det er til Mikkel og Per, I går klar over, det er jer, der vælger. Hvem skal vinde præmierne? Nå for helvede, ud for hvilke kriterier? Så, fyr den af. Vi tager lige en jazzet version af Denke. Okay. Alright, and then keep it light. Ja, ja, der er så meget guitar solo, så jeg anede ikke, vi havde spillet den. Så. Det var ikke en kritik. Ja, jeg har slet ikke fået afløb for mit indlæg til den. Ja, nu kender I den også, så kan I synge med. Thank you.
Horace Davis har forladt bygningen. Tak skal I have. I har været virkelig søde. Nu ser det ud som om, at vi skal udkaste en eller anden grusom dom. Det er min. Der kommer rigtig meget rumklang på nu, kan jeg love dig. Er det ikke fantastisk, at jeg lavede det her bare til at have følge? Og slå ud. Hvor tit er det lige, at have følge kommer først, ikke? Altså, vent til de hører det inde i København, ikke? Men I hørte det først. Fantastisk. Elsker det. Nu skal vi have trukket nogle vinder. Per og Mikkel, I skal være, jeg ser at nævne et tal mellem 1 og 67. 66. Og 6. Ja, nummer 66. Har vi en Jesper Krav til stede? Det havde vi ikke. Du skal finde et nyt nummer. 53. Fordi man skal være her for at vinde. 53. Kom, kom. Har vi en Birgitte Pedersen? Heller ikke. Nej, det skulle have låst døren. Ej, det er Flemming. Tredje nummer. Skal det ikke? Flemming. Hvordan finder du dit navn der? Det er der, hvor I har bestilt jeres billetter. 27. Jeg har dem simpelthen på min telefon. Nummer 27. Hans Henrik Roland. Hans Henrik Roland! Hov, venne, vi har ikke sagt, hvad der var på spil. Hans Henrik Roland, du får den ære af, at du kan frit vælge mellem to gratis billetter til næste torsdagssalon eller Morten Sabros seneste bog. Jeg skal næsten lige læse, hvad han har skrevet, eller han har skrevet her. Til den uheldige vinder. Tillykke. Og hvad er så nummer 6? I var det spændende. Ham kender jeg. Men jeg har ikke set ham i aften. Niels Rolskov. Men fruen er her. Ah, det må være godt nok. Det må være godt nok. Tillykke, tillykke. I siger bare til, ikke også? Og så... I kommer bare næste gang. Eller næste gang igen, hvornår det passer. Jeg hedder Lars. Jeg vil bare sige, og Susan står oppe i baren. Vi vil bare sige tusind mange tak for, at I er kommet her i dag. Vi har tænkt os, det er derfor, vi giver det et nummer. Det hedder torsdagssalon nummer 3 i dag. Det er altså, fordi vi har tænkt os at blive ved. Og vi har tænkt os at blive ved med at udfordre jer med musikken. Med, I må gerne ønske forfattere. Vi kan jo... Alt kan jo måske lade sig gøre, ikke? Så giv den gas. Bare skriv. Hiv fat i os. Susan, er det andet, vi skal sige? Skriv til mig. Lars Kjeldfred. Eller Susan. I kan også... Hey, lad os prøve en ting. Prøv at råbe i munden på hinanden, de forfattere, vi skal have. Hvem skal vi have? Hvem? Jesper Stein. Ja, godt bud. Andre? Morten Pape. Morten Pape. Jeg må sige, nu har jeg haft tre mandlige, vi har haft tre mandlige forfattere. Det er også da godt med nogle kvindelige forfattere. Vi har prøvet, men de siger tit nej. De gider ikke komme. De gider ikke tage til at følge. Kirsten Thorup. Ida Jessen. Hvad med nogle... ikke fordi det skal være unge kvinder, men nu har vi haft mange gamle, eller ældre. Ældre. Klogart har vi haft ude i klaverhuset, nej, hedder ikke, kvarterhuset i Ultimavle. Eleonor, ja. Stine Pilgaard, ja. Hende læser min datter, ja. Anna Juhl, ja. Fedt. Men I kan altid skrive til os, I kan altid, når I er heroppe, hvis I kommer heroppe, sig det til bibliotekaren, den der sidder her. Fordi vi vil gerne inspireres. Vi tænker, Anna Julia, vi tænker at lave to arrangementer til efteråret. Sådan noget oktober, december-agtigt noget. Eller den stil, ikke? Ja. Ja, ja. Men vi har til gengæld gang i, vi laver en festival. En hel dag. I den anden ende af følge.
Det startede egentlig med, at vi havde fået en idé, der skulle hedde Nord- og Sydfestival, fordi vi ville lave noget her den ene dag, og noget nede ved Holmbækskolen den anden dag. Altså nede i alle de enden, ikke? Deraf Nord- og Syd. Nu laver vi en dag, den 19. august, og det bliver også med litterære indslag, musik, alt muligt. Også for børnene og hele pakken. Så der kan I godt se kryds og have følge borgerforeningen, tror også, vi skal have med. Lille Syd forhåbentlig, alt muligt. Det bliver stort. Ja, så vi har lige lidt andre ting, vi også skal lave, inden vi så laver næste torsdagslok. Men nu, inden jeg begynder at bare ævle, vil du sige noget, Susan? Jeg vil bare sige tak for i aften, og fordi I er sådan nogle dejlige, glade, imødekommende og ikke mindst åbne mennesker, som er med på den værste. Bliv endelig ved med det. Tak for i aften. Der er højt til loftet, jeg følger.
Thank you.